Jeg fik den her. I kunne sådan en maden, Anton. Det er ulækkert. Ja, host du til det. Så er man udenfor. Det Og så er man udenfor. Ja, okay, ja. filmer vi nu. Ja, jeg filmer lige nu. Lidt instant. For mad. Det her, ikke? Det er ikke for sjov. Bare så jeg ved det til det der. Pandebrød, det er ekstra ris. Det er ris og chili con carne lavet. Der er chili i. Skyder. Stærkt. Og craftage. Ja, for helvede. Og så har vi ris herovre, ikke? Udover dem, vi har i chili con carne. Så er vi ris herovre i, og så er vi brød. Som ligner lidt frikadeller. Fiske frikadeller. Men det er det ikke. Så vi vil spise. Ja, vi spiser indenfor i dag. Ligger ned som de gamle romer. Ja, men vi ligger ned som de gamle romer. Vi får bare ikke serveret vindruer fra hånden af en jomfru. Det smager sgu godt, og vi har hvidløg, hele hvidløg med skal i. Og se hvad jeg lige fandt der. Hvad fandt du der? Der er det store chili altså. Her er kanelstangen. Ja, og her er chilien. 10 til dig, hvis du æder dem. 10'er. Det kan mere end 10'er, den er stærk. Æder og ser det på bånd, det kan jeg gøre. På bånd, det her ikke også. Det er ikke bånd, det er memory card. Fordi den her ikke også, den har ikke bånd. Sluk nu lidt lort, mand. Den har ikke bånd, den her. Det er en fucking iPhone. Den er ikke bånd. Hvis en iPhone har bånd, ikke også? Fucking grangren. Fucking grangren også mad. Ja, det undrer mig egentlig ikke. De er over det hele. De er over det fucking hele, ja. Jeg har nogle i underboksen, tror jeg. Ej, okay, måske ikke. Jeg kan Det er virkelig godt. Nu skal vi spise. Så bitches, please. Let us be. And then we're gonna see what it be like to sit Foodgas. in the forest and eat some food that we Sluk nu make. lidt lort. Okay. Kan jeg vende ham igen? Ja. Der er Nej, nu filmer jeg. Nu kan jeg. Okay. Vi skal afslutte dagen i dag. Nu her. Han er som hvad klokken er, men det er så mørkt, men jeg gider ikke gå rundt udenfor, det er koldt. Klokken er 7, 8. Det er halv 8. Ja, det er stil. Nu filmer jeg ikke på noget. Vi er herinde. I shelteret. Hvis P. vi lige prøver på det rejse op. Nej, jeg kan ikke, det kan jeg ikke. Jeg ligger fucking dårligt. Jeg prøver lige. Se her. Ud her. Okay, folkens. Prøv at høre her. Der er udenfor der. Og så der kommer Christian udenfor. Der er minimum en halv meter. Der er en halv meter, hvor der ikke er noget væg. Før loftet kommer. Men jeg ligger umiddelbart oven på en træstue. Man kan godt se det sådan der. Men umiddelbart oven på en træstue. Fuck, det lignede, der var noget derude. Der var ræve og elge og søkøer. Og ask. Jeg tror lige, den gik igen, den der. Ja. Det er forfærdeligt, det her. Men jeg ligger vildt dårligt. Jeg glæder mig til at vågne i morgen og have hold i nakken og ryggen op. Og så vippede jeg lige nu på æg. Extra large. Det er mit kondom. Og lige for at sige her, hvad vi sover imellem, så står der en stor god gryde med chili con carne der. Som Anton skal have til natmad en eller anden gang i nat, når han vågner. Hvor jeg ikke gør. Jeg ved, jeg ikke vågner i nat, fordi... Men vi siger tak. Nej, det gør jeg ikke. Godnat. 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 Ja, godnat. Oh my goodness. Giv mig Ja, nu skal jeg ikke slukke. Der er bis på. Så bisen af. Så bisen af. Man kan ikke se derude. Fuck. Intro. Vi vågnede. Det regner ud over det hele. Undtagen herind. Fordi at Antons præsending, den er god. Men der kæft, hvor det regner. Vildt. Vi gider ikke til at stå op. Og med Anton, han vil bare der Blinis. Og Blinis, de skal bare hæve i en time. Men det vil han, fordi at det synes han er en god idé. Og han havde ulækker Blinis med kaviar og creme fraiche og rødløg. Det gider jeg slet ikke have. Jeg bare gerne hjem. Så jeg kan få et bad og få varmen. Hvad nu? Hvad? Hvad sagde du? Jeg ser noget. For det er de her sådan skygge, der kravler op. Hvad det er blitzen på den her. Det ser klamt ud.
Nej, jeg er slukket. Går Anton lige på vej ind for at tage noget tøj på. Så har han noget tøj på. Det var ret hurtigt. Vi er i gang i morgenbålet. Ja, ja. Hov, hvor fanden er... Jeg holdt kameraet forkert, bare lige lidt forkert. Ja. Morgenbålet. Skal jeg bare ild i det lort? Morgen, Anton. Ild i bålet. Godmorgen. Ja, undskyld. Lige sådan noget, jeg svarer på. Hold kæft, mand. Jeg har til lang tid om at komme op i morges, fordi jeg ikke orkede. Og jeg var træt, følte jeg. Men nu er jeg oppe. Ja, jeg er oppe. Er det for jysk til dig, Anton? Ja, lidt. Ja, det er fint. Den her video her, ikke også? Det bliver nok lidt stenet, men meget sjovt at se for os. Det er fucking stenet. Ja, præcis. Og så er det sådan en, der kommer ind i survival-arkivet, ikke? Ja. Så når vi er ældre, så kan vi kigge tilbage. Stewed attempt by Anton Harsen 1. Gør lige ind over panden. Fantastisk. Stewed attempt by Anton 2. Fuck, jeg mistede halvdelen af blommen. Må jeg huske din pande? Okay, Anton, hvis jeg ikke lige filmede ordentligt, så undskylder jeg. Men det er lidt svært at filme, fordi min telefon zoomer ind automatisk, sådan vildt meget. Men ja, Anton lige flækkede et æg i hans pande. Så tror jeg godt, I kunne se det, sådan halvt. Men det var ikke så godt kameraførelse, undskyld. Prøv at slukke den, så får de se det, ellers så gør jeg det igen med næste.